Hvad tænker I på, når man hører om AIDS? Afrika. Niger. Afrika. Kønssygdom. AIDS. Det ved jeg ikke. Skrækkelig 80'er-sygdom. Død og ulykke. Sygdom. Homoseksualitet. Sygdom. I just think that it's really sad to think about how people get AIDS and how it's so horrible and how there's not much you can really do about it. Yeah. Sygdom. Og Afrika. Det er en seriøs dom, og Queens forsanger døde af det. Sygdom. Ikke noget. Jeg tænker, det er en sygdom. Jeg tænker is. Jeg ved ikke, hvorfor jeg tænker is. Jeg tænker is. Ja. Og smitsom. Sygdom. Afrikaner. Sygdom. Blod. Det er tragisk. Jeg ved ikke. Ved du, hvad AIDS er? Ja, det er noget med... Ja. På frygt. Niger. Sygdom. På aber. Afrika. Sex. Homoseksuel. Sygdom. Det værste er, når børn bliver født af forældre, der har AIDS. Seksuel sygdom. Forståelse. Prævention. Sygdom. Blodtransfusion. Døden. Ubeskyttet sex. Respekt os. Jeg tænker, jeg er en alvorlig sygdom, som tidligere krævede menneskeliv. Men heldigvis så kan man jo nu, hvis det bliver behandlet, optage tidligt behandlet, således at det ikke har de fatale konsekvenser.